Klokken er 5:47, og du er allerede vågen. Det, andre kalder en morgen at sove længe på, kalder du starten på en lang arbejdsdag. Du børster tænder. Du snupper en hurtig bid mad, fordi du skal nå bussen for at komme på arbejde til tiden. Og mens du er på bussen, laver du de samme gamle hovedregninger. Vil denne måneds løn være nok til at dække husleje, benzin, telefonregning og noget mad, der ikke er den billigste, du kan finde? Tallene hænger aldrig sammen. Du holdt op med at blive overrasket for længe siden. Men du vennede dig heller aldrig til det. Du arbejder i et supermarked. 2 år nu, den samme kasse, den samme grønne uniform, der lugter af ren plastik under de samme blinkende lys, der ikke skelner mellem mandag og fredag. Du scanner dåser, frugt, sæbe, flere dåser. Beep, beep, beep. 8 timer af den lyd, 6 dage om ugen. Du er på bussen på vej hjem, dine fødder ømme, stadig i din uniform, da du ser ham. Sergio. Du gik i gymnasiet med ham. Han kommer ud fra en bilforhandler i bymidten, iført et mørkt jakkesæt, polerede sko og med en kop kaffe i hånden, der tydeligvis kostede mere end hele din frokost. Du behøver ikke, at han forklarer sig, hvad han laver. Du ser det komme. En kunde følger efter ham ud. De giver hånd, de smiler, der er en aftale i luften. Du har engang hørt, at hver bil, der sælges på sådan en side, giver sælgeren $800, måske $1.000 i provision. En bil. En underskrift. Det, der tager dig en måned at tjene, tjener han på en eftermiddag. Den aften på dit værelse åbner du en køb- og sælg-app for første gang. Uden en plan. Uden en strategi. Bare nysgerrighed og den træthed, du ikke længere føler i din krop, men i dit hoved. Du kigger på priser. Du læser annoncer. Du sammenligner ting uden engang at mene det. Du lukker appen og åbner den igen flere gange. Og noget hænger fast. En lille idé, næsten umærkelig, men nok. Et par dage senere på en søndag er du på din telefon, og du ser et opslag. Nogen sælger en telefon, årets model, med dens æske lidt beskidt og slidt. De spørger om $5. Men du husker den aften, på dit værelse, på køb- og sælg-appen, så du, at den samme telefon blev solgt for meget mere. En gnist tændes. Du ser noget, du ser en mulighed. Og det er der, det hele begynder. Du sender en besked til sælgeren og aftaler at mødes næste morgen. Du tager telefonen med hjem og rengør den med en mikrofiberklud, du fandt under vasken. Hver en krog og sprække. Hver en kant. Du fjerner fnuk fra opladningsporten. Du placerer den på et ark. Hvidt papir nær vinduet, hvor lyset er bedst, og tager billeder. Du sletter de dårlige. Du beholder de gode. Du angiver prisen til $103. Du sætter annoncen op. 4 timer går. Du ser fjernsyn og er næsten ikke opmærksom. Du tjekker din telefon hver 20. minut. 4 personer sender dig en sms og spørger, om du stadig er ledig. Og så dukker den, du har ventet på, op. Perfekt. Hvor skal vi mødes? I mødes på en café 2 blokke væk. Køberen ankommer til tiden, tjekker sin telefon i 30 sekunder, nikker og giver dig en $100-seddel og 3 $20-sedler. Du går ud med pengene. Du har lige tjent på 4 timer, hvad supermarkedet betaler dig på en uge. Du behøver ikke at lave regnestykket 2 gange, for der er intet at beregne. Ingen uniform, ingen tidsplan, ingen sætter reglerne. Du føler, at intet kan stoppe dig. Du føler noget inden i dig, som du ved aldrig vil dø. Du går den længste vej hjem med vilje, bare for at føle det. De samme gader, du har gået 100 gange efter en vagt, men i aften værker dine fødder ikke, og dit hoved er fyldt med idéer. Du tænker på alle de morgener, hvor du lavede beregninger i bussen og tællede mønter, du ikke havde. Og du indser, at penge aldrig rigtig var det, du manglede. Det, du manglede, var tanken om, at du kunne tjene dem selv, uden tilladelse, uden at en chef tvang dem på dig. Den idé er der nu, løs i dit hoved, og der er ingen vej tilbage. Samme aften ser du på dit værelse med andre øjne. Sneakersne, der er for små. En spillekonsol, du ikke længere bruger. 3 gamle telefonopladere. En designerjakke, du købte på udsalg og aldrig brugte. Du begynder at tage billeder. Klokken er 23:30 om aftenen, og du er mere vågen, end du nogensinde har været på nogen vagt i butikken. På 2 dage sælger du alt. $340.
Og dit værelse, der plejede at virke fuldt af ting, virker nu fuldt af muligheder. Du løber tør for dine egne ting om en uge. Nu har du et andet problem. Et bedre et. Du har penge. Du har en metode. Og du er sulten. Spørgsmålet er ikke, om du kan sælge mere. Spørgsmålet er, hvad du ellers kan finde at sælge. Og svaret ligger de steder, hvor folk skiller sig af med deres ting. Garagesalg, loppemarkeder, butikslukninger, steder, hvor værdien er lige der, men ingen har givet at finde den. Lørdage er ikke længere fridage. Nu er de jagtdage. Du ankommer til garagesalg 20 minutter for tidligt, før de nysgerrige tilskuere, før weekendens samlere. Du går langsomt. Du rører ved tingene med et kæderigt udtryk, selvom du indeni laver beregninger med lynets hast. Du lærer ikke at vise interesse for tidligt. Du lærer, at den, der virker mest entusiastisk, altid taber salget. Og frem for alt lærer du at se, hvad andre ikke gør. Du bliver klogere hver weekend. Du lærer igen, hvilke gader, der har gode udsalg. Du lærer at genkende et mærke på lang afstand. Du lærer at forhandle en lavere pris uden at være uhøflig, blot ved at tage i stille og giver mig indtryk af, at du er ved at gå. Du lærer, at ordet nej ikke er slutningen på en aftale, men begyndelsen. De fleste mennesker er bange for at bede om mindre. Du holder op med at være bange. At bede om mindre bliver lige så naturligt som at trække vejret, og hver dollar, du formår at få af prisen, er en dollar i profit, selv før du har solgt varen. En lørdag finder du en papkasse under et bord. Indeni 20 par solbriller. Metalstil. Nogle med deres etuier. Et par mærker, du genkender. Fyren beder om $25 for hele kassen. Du undersøger den nøje. Du finder 3 par med navne på. Mærker på dem. Du regner ud. Du tilbyder 15. Han siger ja uden at tænke sig om, som om han slipper af med et problem. Den eftermiddag på dit værelse vasker du hvert par. Du fotograferer dem på sort stof i godt lys. Du sætter designermodellerne til højere priser og de enklere til lavere priser. På 48 timer sælger du 16 af de 20 par. Du startede med $15. Du tjente over $100 i fortjeneste. Det er ikke held, siger du til dig selv, mens du pakker det sidste par ind. Det er at se værdi, hvor andre ser skrammel. Og forskellen mellem dig og dem er ikke talent eller penge. Det er opmærksomhed. Det er at være villig til at se på noget almindeligt og stille et spørgsmål, som de fleste aldrig stiller. Hvor meget ville nogen betale for dette, hvis du viste det til dem på den rigtige måde? Når du først begynder at stille dig selv det spørgsmål, kan du ikke stoppe. Du stiller det i supermarkedet, i bussen, i genbrugsbutikken på hjørnet. Hele verden begynder at ligne et lager. Dit værelse fyldes op med kasser med ting, du har købt i store mængder. Din mor spørger dig, hvad det hele handler om, og du fortæller hende, at det er din sag. Kasserne er stablet ved vinduet. Din kontosaldo vokser. Ikke på én gang. Ikke med et halsbrækkende tempo. Uge for uge. Og så kommer dagen, hvor du sætter dig ned foran en blank side og skriver for første gang i dit liv ordet stop. Du har købt og solgt lokalt i 3 måneder, og det virker, men det har sine begrænsninger. Der er ikke endeløse garagesalg. Du kan kun sælge design, du finder, og design, du finder, busser altid et sats. Nogle lørdage er rent guld. Andre er ingenting. Du har brug for volumen. Du har brug for et lager, der ikke afhænger af held. Så du begynder at lede andre steder. Ingros leverandører. Og i den verden forsvinder afstanden. Du finder en leverandør, der sælger trendy ure Ingros, den slags, der ser eksklusive ud uden den dyre pris. Du kender markedet. Folk vil altid lade som om, de lever et liv, de ikke gør. Du laver beregningerne på fingrene, selvom du allerede kan dem udenad. Du klikker på køb. Og sådan tager du et spring til et andet niveau. Det, der plejede at være videresalg af en brugt telefon, samarbejder nu med leverandører fra forskellige dele af verden. Den første ordre ankommer til din dør i en enorm papkasse med forsendelsesetiketter, du aldrig har set før. 100 uger pænt pakket. Du åbner kassen på dit soveværelsesgulv, og der er noget ved den i inventaret lige foran dig, der føles anderledes end noget, du nogensinde har købt før. Før købte du muligheder. Nu har du købt en virksomhed. På 6 uger sælger du hele ordren 3 gange. Hver gang hurtigere end sidst, fordi du nu har faste kunder. Du har anmeldelser. Du har et navn.
Folk, der har købt hos dig én gang, kommer tilbage, og de tager deres venner med. Du indser, at dette er den virkelige præmie, vigtigere end et enkelt salg. En tilfreds kunde er ikke bare ét salg. En tilfreds kunde er 10. Du begynder at behandle alle personer, der skriver til dig, som om de er 100 gange mere værd, end hvad de betaler, for med tiden er de gode det værd. Du begynder at diversificere dine køb. Forskellige ure. Tilbehør. Små elektronikgenstande. Du er ved at løbe tør for plads. Du lejer et lille opbevaringsrum 2 blokke væk. Du betaler for det med det, du plejede at bruge på dine ugentlige indkøb. Og din kontosaldo når for første gang i dit liv 5-cifrede beløb. Pengene hober sig op hurtigere, end du nogensinde havde forestillet dig. 10.000, 20.000, 50.000. Og for første gang er dit problem ikke, hvordan du får penge. Dit problem er, hvor du skal opbevare dem. Fordi nu forstår du noget, du aldrig har tænkt over. Produkter går op og ned. Tendenser ændrer sig. Salget går ned. Men der er noget, der altid bevarer sin værdi, selvom hele verden falder fra hinanden. Fast ejendom, jord, huse. Du bruger hele netter på at se videoer om bankttvangsauktioner og forfaldne huse, som ingen ønsker, fordi de trænger til for mange reparationer. De fleste mennesker ser problemer. Du har allerede trænet din hjerne til at lede efter muligheder, og den største mulighed af alle ligger i det, som alle andre har givet op på. Renoveringerne tager uger. Du lærer om entreprenører, materialer, tilladelser. Nogle dage går alt galt. Forsinkelser. Ekstra omkostninger. Folk forsvinder, før arbejdet er færdigt. Nogle nætter sidder du i det tomme, forfaldne hus og spekulerer på, om du har spillet for meget, om alle de penge, du har arbejdet for, er ved at forsvinde ud i den blå luft på en bygning, som ingen ønsker. Men du lærer også noget andet. Penge belønner tålmodighed. De, der går i panik og sælger tidligt, taber altid. De, der kan vente, dem, der kan udholde ubehaget lidt længere, får betaling for det. Så du venter. Du færdiggør gulvene. Du maler væggene i en ren blød farve. Du får køkkenet til at ligne et sted, hvor en familie starter deres morgener. Du istandsætter ikke bare et hus. Du bygger en følelse, selvom du ikke helt er klar over det endnu. Salget finder sted 2 uger efter, at det er afsluttet. Et ungt par går hånd i hånd gennem huset. De smiler mod køkkenet. De taler om, hvor de skal stille sofaen. Du betragter dem tavst, for nu forstår du noget mærkeligt. De fleste mennesker køber en følelse, og du har lige lært, hvordan man bygger en. De skriver under. Pengene ankommer til din konto samme eftermiddag. Overskuddet er $64.000. Flere penge i en enkelt transaktion, end du har tjent i årevis i supermarkedet. Og så sker der noget lille. Næsten ingenting egentlig, men det hænger mere ved dig end pengene. Du kører ind til byen, og du stopper ved et rødt lys, og du ser Sergio. Den samme Sergio, mørkt jakkesæt, kaffe i hånden. Men denne gang er det anderledes, for nu er det ham, der kigger på din bil. Dit ur. Dit tøj. Og et øjeblik kan du se i hans øjne den lille, stille beregning, du selv lavede for jeg lavede for år siden på den bus. Lyset skifter til grønt. Du starter bilen. Og mens byen passerer foran dig, prøver du at huske lyden af supermarkedets scanner. Den endeløse biplyd, de blinkende lys, den grønne uniform. Men du kan ikke helt huske det, fordi det liv nu føles, som om det skete for en anden.